Du kender os måske fra Fyns.dk. Velkommen til Hashtag Sport Fyn med Appeltropper Rasmussen. Eller måske Natholdet. I programmet, der hedder Hashtag Sport Fyn, der har man også to værter på programmet, de sender på Fyns.dk. Og det er der en årsag til, det er pingpongen. Prøv at se, hvor genialt der er. Op til hver kamp analyserer Niels Appeltropper og jeg, OB's muligheder for at vinde en fodboldkamp. Hvad skal vi se frem til, Leif Rasmussen? På fredag er vi live hos jer på SDU. Ja, hvad sagde jeg? Man skal hætte nedad. Man skal hvad? hætte nedad, ja. Og vi har en særlig gæst med. Rigtig gættet. Det er OBCF-træner, Ken Nielsen. Men så prøver vi at så spille med nogle andre styrker. Så jeg håber, vi ses på Facebook eller på Fyns.dk på fredag.